I venter her. Prøv lige at se det over. Hvad? Ham der for helvede. Han skulle ikke bare parkere sin cykel midt på fortovet. Hvorfor ikke? Hvorfor ikke? Er det lige meget, at folk skal ud på gaden for at komme rundt om hans lortecykel? Det ved jeg ikke. Nej, det er det kraftedeme ikke, mand. Hvis vi bare kunne have begravet hende. Jeg ved, hvad du mener. Men på en måde vil hun altid være her og... Johnny? Jeg er bare lidt tilbage til det, jeg Jimmy der? hans navn. Tænk på det. Jo, hvor dejligt. Ej, så. Først er det sol. Kan du huske det? Motorvejen. Mhm. Vores Lassie var... En helt. Ja. Det er nok svært at forestille sig nogen, at en dag får du en anden hund, og den vil elske lige så højt. Nej, det tror jeg ikke. Men vi er jo nødt til at have en forhåbning, Mads. Så må vi tage en chef eller sådan noget. Ingen koldt. Det vil du ikke tænke på det. Hvad så, hvis jeg parkerede, hvor fanden det passede mig, hva'? Det gør du da bare. Du er fucking psykopat. Hvorfor tog det så lang tid? Har du problemer? Jeg kunne virkelig godt tænke mig en hund. Hvad venter I to fuckfjæs på, mand? Jesu genkomst, eller hvad? Kør for helvede, mand! Ja. Kør for helvede!